Når dronningen skal ombord i Dannebrog, så benytter hun sin chalup, som er bygget samtidig med kongeskibet i den er bygget i 1933, og den bor normalt over på Holmen. Og Dannebrog ligger i sommersæsonen ude ved det, der hedder Bøj 1 i Københavns Havn, hvor den har plads, når ikke den er ude enten på øvelsesejlads eller ude på et af de kendte sommertogter. Og det er et statligt fartøj, det der, må man sige, hvor der er en, hvor der står folk med bådsager klar til, når man skal lægge til, og der er krone på siden af båden, og der er en lille salon, hvor de kongelige kan opholde sig. Så det er en meget, meget fin fartøj, det her. Og når man starter sæsonen, altså Dannebrog er ikke operativ om vinteren, den er kun operativ i sommerhalvåret, og når man starter på det første, når dronningen er ombord første gang, det er den første tur med Dannebrog, der har skibet jo altså sejlet inden, fordi der er den der værnepligtige besætning, og den skal selvfølgelig indøves i at sejle med skibet, så skibet har sejlet en del inden, at dronningen kommer ombord. Men den dag, hvor dronningen kommer ombord, det er virkelig en festdag. Og der vil jeg sige, at det bliver mange gange, så hører man om det i radioen, eller det står notits i avisen, eller på en hjemmeside, at i morgen, der sejler Dannebrog sin første tur, sejler hun op gennem sundet, får en lille frokost, og så bliver dronningen normalt sejlet ind til Helsingør, og så kan man køre, til slottet derfra op til Fredensborg. Men det starter inde på toldbåden i København, og jeg vil sige, hvis man har mulighed for det, så skal man prøve at tage dig ind, specielt hvis det er en dejlig dag med sol som her, fordi det er virkelig et skuespil. Det er en fantastisk oplevelse. Der bliver skudt 27 skud salut flere gange over for batteriet Sixtus over på Holmen, og alle er i deres store skud, og dronningen kommer ombord. Og her kan man se, at hun er på vej ned mod chaluppen, chalupføreren til højre, Sten Møller, som er en af mine gamle venner. Han sejlede chaluppen i 25 år, nu er han pensioneret. Han var virkelig dygtig til at håndtere småbåde. Og på agterdækket, der står dronningens jagtkaptajn, som tager imod majestæten, når hun kommer ned der. Og her har vi, der siger Sten Møller goddag, og overrækker dronningen buket blomster og siger godmorgen deres majestæt, og så går hun ombord i båden, og prins Henrik følger efter det, og den røde løber er lagt ud, og der er ikke et øje tørt. Og når båden lægger fra, så begynder Sixtus at skyde sine 27 skud. Og der er virkelig knald på, og det hele det kører, det vil jeg have lov at sige. Så der føler man virkelig, at der får man noget for sine skattepenge. Det er pragtfuldt, pragtfuldt sceneri. Og her, der vinker dronningen til de fremmødte oppe på kajen. Her ser man et ældre billede af chaluppen der, hvor der den fører kongeflag. Og der er en hel masse regler omkring flagning og hvilke flag og hvor skal de være og sådan noget. Det snakkede jeg en del med jagtkaptajnen om, da jeg var ombord. Han sagde, at nogle gange så måtte man lige læse lidt op på, hvordan er reglerne egentlig omkring alt det der, fordi der er lidt at holde styr på. Og man kan se besætningen, det kommer tilbage til lidt senere også. De står deroppe og vifter med huerne, udfører det, der holder, hedder jubelrulle, hvor de råber tre hurraer for majestæten. Og her ligger chaluppen ved et styrbords faldreb, og det er den fine side af skibet, så det er selvfølgelig der, at dronningen går ombord i Dannebrog fra styrbords side. Og her er så et vinterbesøg, det er lidt mere gråt i gråt, det er også et gammelt sort-hvidt billede fra 75-77, hvor hun med sin daværende jagtkaptajn er ude og se til sit skib her, der på dengang lå ude på Holmen om vinteren, og for at se om det har det godt, og det havde det sikkert. I dag der er jo mange skibe på Holmen, og der har Dannebrog fået plads op på flådestation Frederikshavn. I vintersæsonen, og der er blevet lavet et virkelig prof overdækning over den her, kan man sige, så at man har mulighed for, der er lige fra en dør i, og der er varme på indendørs, så man kan vedligeholde det her gamle, den her gamle dame. Et gammelt skib her fra 1932, så det er tip-top shined. Og det kan man så gøre her under ordentlige forhold, inden under præsendingerne, eller det lille mobile hus, der er bygget omkring skib. Og her kan man se udgangen fra rygesalonen, og der er lagt træplader ud på
på dækket, så ikke at man ødelægger tiktriksplankerne, og det hele det skal sættes i stand til næste sæson. Her så et lidt mere råt billede op fra Grønland i 1975, hvor skibet er ude i lidt snaskevejr der, men det klarer det fint. Det er et rigtig godt søskib. Det er selvfølgelig ikke så stort et skib, så det bevæger sig selvfølgelig, men det sejler i Nordatlanten fuldt forsvarligt, uden problemer. Godt søskib, men det er selvfølgelig lille, så men en fiskergutter, den er heller ikke stor, den kan også være ude i alt slags vejr, og det kan Dannebrog også. Og her er så et par billeder, hvor den er ude i lidt, der er lidt store dønninger, specielt på billedet til højre der, hvor den ligger og vælter sig lidt i dønningerne. Det er et rigtig dejligt gråt billede, det der. Og her der er den nærmest nede i en bølgedal, så der kan være store søer op på Atlanten, selvom det er om sommeren. Og det kan også gynge i Østersøen, der kan stå en krabsø der, og her er den på vej hjem fra St. Petersborg i 2011, og der fortalte de ombord, at der havde de virkelig fået bank, som man siger, der havde de ligget og hakket i søerne her i lang tid, og man fik bare sin skade på et dækshus, der er bygget op på fordækket, hvor man kan have redningsdragter og andre ting, og der var en sø der, der ramte og simpelthen halvvejs kvasede det her dækshus. Så selv i Østersøen, der kan det gå lystigt for sig. Der er nogle billeder fra 49 af kong Frederik 9. med to af prinsesserne, Benedikte og Anne-Marie, og så er det en privat bekendt, som jeg ikke ved, hvem er, der er med ude der. Altid, når kong Frederik 9. han var ombord, så hedder det sig altid, at så skulle han have det daglige spulebad på agterdækket, hvor han stillede sig op, og så rækkede man en brandslang til. Og den kører altså med 7 bars tryk, så den kan pumpe vandet godt op, og så blev han spulet grundigt ned, både for og bag, og det var en daglig fortællelse, når han var ombord i skibet, og han var ikke kun ombord nogle gange i kort tid, nogle gange så sejlede han med hele vejen fra København til Færøerne, eller til Grønland, og det tog altså en rum til Grønland, der tager det i hvert fald mere end en uge, og det tog han så tid til. Men i dag er verden jo anderledes travl, og nu er dronningen jo også en ældre dame efterhånden, så det der med at sejle til Grønland, det er nok lidt for meget. Så der flyver man, og så kommer man ombord i skibet. Her er en anden sjov historie. Jeg var så heldig, at jeg kendte en af maskinmesterne, som var ombord som yngste maskinmester. Jeg husker ikke, om han var 4. eller 5. mester. Han var ombord i 1949 som helt ny i søværnet, og han fortalte mig, at der en dag der, havde hovedmotorerne havde rundet 6 millioner omdrejninger, og det synes førstmester skulle fejre, så han havde snakket med kongen, og han synes også, det var en god idé. Så han tog fat i Ingrid og sagde, nå Ingrid, nu skal du med i maskinen, og det var ikke et normalt sted, hvor dronningen hun kom. Men her hun kom med ned på maskindørken, hvor de står og får en forfriskning. Der er skibet ude igen, man havde nogle støttesejl, man har dem ved stadigvæk. Jeg snakkede med jakobtegnen om, de stadig fandtes, og han mente, at de stadig fandtes, men han har aldrig brugt dem. Det var, når man var ude på det dybe vand, så kunne man sætte støttesejlene, ligesom man kan se på en fiskekutter, og det skulle efter sigende give skibet en mere jævn gang i søerne. Men det er vist ikke noget, man bruger meget mere, men det findes vist stadig. Det er så op på Færøerne i 49, og der kan man forstå, hvorfor det hedder klipfisk, fordi der ligger de store fisk her lagt ud på klipperne til tørring. I 63 er alle tre prinsesser med på Færøerne her, på en meget fin farvebillede her, i flotte færøedragter, og det er altid en fest, når man kommer ind der. En lille pige der giver dronning Ingrid blomster, og så i forsamlingshuset, eller hvad det er, om aftenen, der træder man så runddansen sammen med færingene. Og der er en maskingas her, iført hvid rundhue og det hele på maskindørken. Det ser flot ud. I Dannebrog, der har de værnepligtige hvide uniformer. Og der sidder de nede på en af banderne. Kongen får sig så her en kop kaffe på sidedækket i en eller anden havn, hvor han lige får sig en slapper på sig selv. Dronning Ingrid, og så har vi et billede her til højre fra 1970, hvor det er den nuværende kronprins Frederik, der er med morfar
ombord på morfars skib, så det ser jo rigtig hyggeligt ud. Som sagt, så tager man altid på togt med et besætningsbillede med de kongelige og skibets besætning, og det findes, jeg så de fleste af de her besætningsbilleder fra 1932, der er vist et par enkelte af dem, der mangler, men ellers så har man dem gennem hele historien, og selvfølgelig er der nogen ude i byen, der har dem, fordi alle, der var med, fik sådan et billede der. Og her har vi et fra 81, fordi de to printer er 12 og 13 år gamle. Og her øver man så jubelruden. Der er mange ting ombord i et krigsskib, der skal øves, og det er det også i et kongeskib, og man kan se ham den første til venstre, han er jo nærmest ved at brække håndledet eller hvad. Så det er ikke lige meget. Der er mange måder at holde huen på, men der er kun én rigtig måde at holde den på. Og denne bro i fuld farve, så højre ligger den for Ølborg 1, ud for batteriet Sixtus og Holmen. I 2006, der skulle man dronningen en tur til, så vidt jeg husker, var det til Grækenland sammen med sin yngste søster, Anne-Marie, som vist var tilbage i Grækenland for første gang i mange år. Og der var Dannebrog så en af, måske for at få forsyninger på Malta, eller også for at give besætningen mulighed for at komme lidt i land og strække benene, og så vise skibet frem, så man er, det man siger på en uddannelse, er med showing the flag. Man viser flaget og gør opmærksom på Danmark. Og her er vi på Grønland, og det er jo et dejligt sted. Jeg vil sige, rent personligt, så synes jeg, at det der billede til venstre af de to grønlænderbørn og Dannebrog, der ligger ude på en fuldstændig spejlblank fjord, det er bare et superskud, må man sige. Normalt, når Dannebrog er langt væk, enten ved Færøerne eller Grønland, så er der normalt altid i det de store inspektionsskib med, til at assistere, fordi Dannebrog er på ingen måde bygget til at sejle is. Men nogle gange oppe i Grønland, så kan det jo lige pludselig komme drivende. Nu er der ikke et stort inspektionsskib med her, fordi vi er måske inde i et tæt område, eller også er det fordi, at en af de Grønlands inspektionsgutterne også skal være med i festen, og her sejler den foran Dannebrog. Den er også bygget til at sejle is, og skubber til de her isflager og skosser, der ligger i vandet, så Dannebrog ikke rammer for meget ind i for meget hårdt, fordi det er den faktisk ikke bygget til. Og også før i tiden, så var det prægnene og dronning Ingrid, der kunne man godt sende skibet i forvejen, hvis man skulle til Grønland eller Færøerne, og så blev de kongelige fløjet op, og på Grønland er der ikke ret mange lufthavner, det var der slet ikke, hvis vi er tilbage i 50'erne, så her har en af flyvåbnets Catalinaer sikkert fået lov at fungere som kurermaskine, så de har måske haft dronningen og kongen med fra en lufthavn, måske på Island, eller en af lufthavnene, de faste lufthavne i Færøerne, og så kan man flyve ud af landet og sætte de kongelige over, og så kan man næste dag lave sit besøg i den bygd eller mindre by, som man skal besøge. Og her har vi et billede fra 77. Jeg tror faktisk, at Søværnets Operative Kommando brugte det her billede til deres julekort, og det er også et skønt billede i et halvtog og med isgosser i vandet. Og dejligt billede der med den blå is, det er faktisk taget af skibslægen ombord i Dannebrog. Han har taget rigtig mange gode billeder, som jeg fik lov at låne. Og det viser bare noget om, hvor forskellig isen kan se ud. Og jeg vil sige, lægen der, han er rigtig dygtig til at fotografere også. Jeg sagde til ham, hvis han var lige så dygtig med den skarpe kniv, så hvis jeg en dag fik ondt, så kunne han godt få lov at traktere mig. Fordi han er i hvert fald dygtig til at fotografere. Han er sikkert også dygtig til det med kniven. Og her har vi så et af sommertogterne, hvor man kommer typisk ind til en provinshavn kl. 10 om formiddagen. Og så er man ude at se på forskellige industrivirksomheder eller plejehjem eller forskellige andre ting. Og så er der en reception ombord i Dannebrog om aftenen, og så afgår skibet igen ved 10:30-11-tiden på vej til den næste by. Og her ser man mange af beboerne i byen her sige farvel til Dannebrog, og dronningen står og trykker sig bag prinsen, og hunden er også med. Det er et rigtig hyggeligt billede. Og flot billede her.
jagtkaptajn Lars Rosendahl Christoffersen, som var så venlig at bakke op om mit projekt, og har dronningen fin dragt på, og der er man på vej ind igennem fjorden til en af de jyske byer. Og her er noget besætningen legnet op, og der kommer som regel mange småbåde ud og møder Dannebrog, når den skal ind til en by, og følger den ligesom på vej, for at, både fordi man er interesseret i at se, hvad der sker, og også for at vise sin respekt omkring kongehuset. Og når så Dannebrog når frem, så kommer normalt så går man ind ved midtiden om morgenen, og om præcis kl. 10, så går dronningen i land, så man sejler frem til den næste by, og det kan godt være, at man så er ligget om natten, ude for anker. Man skal i hvert fald være sikker på at kunne gå ind til tiden. Og så kommer dronningen i land her, typisk kl. 10. Og så er hele halvdelen af byrådet med borgmesteren og politidirektøren og det militære og de gejstlige og hvem der ellers er, hun er også jordes i byen her, de er nede på kajen for at tage imod. Der er den lille pige, man kan se der til i midt i billedet. Hun har over blomster, og der bliver råbt hurra. Og det hele, det er flot. Nu er vi ude på havet igen, og Dannebrog er jo også et af søværnets skibe. Og selvom det ikke var det, så er der selvfølgelig en masse ting, besætningen skal kunne. Man skal kunne slå brand, og man skal kunne passe på dronningen, og man skal kunne sejle skibet, og man skal kunne pusse. Og her der har man to brandfolk i fuld røgdykkerudstyr, der har hjulpet en til skade kommet ud, og måske er et røgfyldt lokale. Det er selvfølgelig kun noget, man øver heldigvis. Men den dag, hvor det går galt, så skal man virkelig kunne det. Så det der med brand og redning ombord i skibet, det er altid interessant. Det er både civile skibe og specielt også militære skibe. Der holder man jævnlige brandøvelser, så man kender sit grej, man kender sit skib, og man skal kunne finde rundt i skibet i total mørke, eller mere præcist, hvis skibet er fyldt med røg. Hvis der går brand, så er der røg med det samme også, så kan man ikke se en hånd på sig. Så man skal simpelthen kunne lære at finde rundt, uden at kunne se noget. Og man skal også kunne slæbe en såret eller røgforgiftet kammerat ud af skibet, og der har man så nogle hejsebåre, og der er ikke meget plads i skibet, og hvis det er en halvtung fyr, så kræver det sin mand. Der har alle sin plads under de forskellige ruller. I et krigsskib har man forskellige ruller. Havarirulle, så ved man lige, hvor man skal være, hvis man skal i havn. Manøverrulle, så ved alle, hvor de skal være, og det er rigtig praktisk. Så det er en ordre i ordreanlægget, så ved alle lige præcis, hvor de skal være, og hvad de skal lave. Og her, jeg ved ikke, om der også er en rulle for en puserulle, jeg tvivler nu på det, men her er nogle af de værnepligtige i gang med at slibe og male, og det er jo et kongeskib, og det hele det skal være i orden, og det er i orden. Og der har vi besætningsbilledet fra 2011, Lars Rosendahl Christoffersen, med majestæten til højre, prins Henrik, og hele skibets besætning. Er legnet op her til det årlige billede i 2011. Og så det sidste skud, jeg har her, det er jo så nærmest historiens vingesus. Det er i 2007, det er årets første sejlads. Dannebrog er gået på tolvbåden, efter batteriet Sixtus har saluteret op gennem Øresund. En mindre frokost ud forbi nordpå, forbi Kronborg, hvor Dannebrog så vender, når man er i sundet nord og går sydover igen, og så går man langsomt ind forbi det gamle slot her, og de gamle kanoner nede på Kronborgs bastion skyder med nogle gode ladninger, så der er virkelig drøn på simpelthen, når man kan se krudtrøgen, den driver ud over havet. Så lige den her dag i 2007, der var man så heldig, at F-16 fly med alle de store kameraer, det var lige i nærheden på en øvelseslyvning. Og der er taget nogle skønne skud af Kronborg og Dannebrog ude på Øresund. Og Dannebrog er på vej ind til Helsingør for at sætte majestæten af, så man kan tage til Fredensborg. Dejligt billede. Historiens vingesus. Gammelt slot. Gammelt skib. Det var, hvad jeg havde at sige om Dannebrog. Så jeg håber, I har fået noget at vide, I ikke har hørt før. Så tak for ordet.